Hej alle sammen, der kigger med. Mig og min lille søster Jasmin, som sidder bag kameraet. Ja, vi kan godt se det. Sådan der. Så vi er lidt amatører, men det kunne være dejligt, hvis I gad at kigge med på vores kanal. Til at starte med, forresten, det er en energidrik til. Eller, det er hvad for nogen, jeg har samlet indtil videre. Og forresten, følg med, når vi for hver gang vi får en ny energidrik, så skal vi nok lave en ny unboxing om det. Så, Burn. God gamle Burn. Det er min yndlingsenergidrik. Det var den. Den smager er helt normal. Den her, ja, den kan jeg faktisk ikke huske, hvordan den smagte. Men Monster. Glad for den. Red Bull. Ikke tilfreds med Red Bull. Det er en skidt kagel. Alt for dyr. Og smager dårligt. Rockstar. Jeg har ikke set så mange af de her blå Rockstar. Men den smager lidt af blåbær. Jeg anbefaler ikke til at smage den. Den smager ikke ret godt. Og god gamle Monster. Det var faktisk alt, hvad vi havde for i dag. Men så ses vi bare. Hej!